Velkommen til Freelancer Worldwide. Vi er en ny online portal for freelancere og vikarer, hvor hovedvægten af ydelserne er lagt på håndværkere til markedets absolut laveste pris. For hver job, der køres igennem vores portal, lægger vi kun 10% oven i vikarens reelle lønomkostninger. Hos andre vikarbureauer ser man ofte en fordobling af vikarens lønudgift over for de firmaer, der benytter vikarer, hvilket gør Freelancer Worldwide-modellen til markedets absolut billigste pris. Det betyder, at du eller dit firma kan lave betydelige besparelser på vikarydelser. Årsagen til vores lave pris skal ses i lyset af, at vi har digitaliseret hele processen omkring det at kunne rekruttere vikarer og gennemføre forskellige jobs med dem. Al kommunikation kører igennem vores portal, således at forstå, at vikaren eksempelvis selv indrapporterer udført arbejde i vores system, som automatisk notificerer klienten, som herefter godkender og betaler online løbende. Et sikkert og nemt system for både vikaren såvel som for klienten. I vores online system har både vikaren såvel som klienten hver deres eget oversigtsbillede, hvor de kan se alle projekter, betale eller oprette fakturer, følge projekter og skrive beskeder til hinanden, som kun de kan se. På den måde er der altid et klart overblik over alle projekter. Hver gang en af parterne laver et eller andet, som modparten skal have besked om, vil denne automatisk altid modtage en notifikation i form af en e-mail indeholdende et link, der gør det nemt at tjekke, hvad beskeden rent faktisk handler om. At bruge Freelancer Worldwide-portalen er nemt for både vikaren og klienten. Som firma kan du oprette et job på Freelancer Worldwide på 5 minutter og vise dit job for hundredvis af interesserede vikarer. Har du brug for yderligere at kunne konkretisere detaljerne omkring et specifikt job, stiller vi en jobspecifikation til din rådighed, som du finder på vores website og som kan uploades sammen med dit jobopslag. Det er nemt at lave en aftale med en vikar online, hvor begge parter skal acceptere aftalen for jobbet. Som firma skal du løbende huske at tjekke, at du rent faktisk får den arbejdsydelse, du betaler for. Og endelig skal du som firma betale løbende for de ydelser, du får leveret, enten med kreditkort online eller via bankoverførsel. Som firma kan du også bede os om at finde den rigtige vikar til dig, i hvilken som helst del af verden. Så bare læn dig tilbage og vent på, at vi kontakter dig med en løsning på dit vikarbehov. Du kan for os også få tilknyttet din egen lokale manager, der til enhver tid vil stå til rådighed og servicere dit firma og finde de rigtige vikarer til din virksomhed ganske gratis. Hos Freelancer Worldwide har vi mange forskellige vikarer, også selvom vi lægger mest vægt på håndværkere. Vi har vikarer inden for landbrug, vikarer der arbejder som fabriksarbejdere i højsæsoner, og højt uddannede ingeniører for blot at nævne nogle få. Se mere information på freelancerworldwide.com eller kontakt os direkte og se, hvad vi kan gøre for dig i dag.